Så stor en sportsbegivenhed som den, I skal se i dag. Det her, det er finalen i Zulu Djævle Race, hvor vi skal sende to par videre til den store live-finale mod nordmændene. Vejret her er pragtfuldt. Nysumbanen er fuldstændig tæt pakket til sidste plads. Og deltagerne her bagved, de er klar. To par går videre til den store live-finale. Det, det også handler om i dag, Jimmy, det er altså denne her. Det er trofæet, som de seks biler kæmper om. Det er selvfølgelig vinderne, der får denne her pokal. Men vinderne af røverhittet ryger altså også med danmarksmesterne videre til kampen mod Norge. Og dermed er vi altså også meget tæt på det hele taget. De kan næsten lugte finalepladserne og selvfølgelig også pokalen. Hvad kommer vi til at se i dag? Det er bare en finalen. Solen skinner, stjerne de pisser, og ved du hvad, her bagved, her har vi bare creme af lidt creme af det hele. På Watts røde hold i denne danske finale er holdet uden efternavne, Krede og Josefina af Rosenborg. Det er ikke noget, du. Finale. Hvad er det en finale for os? Alexandra Viom og Anja Stensi. Der er kun konkurrenter. Ja. Der er kun konkurrenter. På en tryg måde. På en tryg måde, og så er der også to. Morten Remer kører med Sofie Sølling. Det er ligesom nu, at vi skal vise, om vi er mand eller mus. På Kesas hvide hold er Thomas Skov med wildcardet Marie Ede. Der er der mange af pigerne, der ikke skulle løbe mange gange rundt om min seng. Har du nogensinde gjort det med en komtesse? Jamen, jeg har bollet med en komtesse. Ej, det er der ved Gud, jeg ikke har. Nå, men skulle ikke engang så ikke være den første? Men boller de ikke kun med fætter og kusiner? Jo, men... Joran kører med indhopper Pelle Venegård. Thomas kører godt. Ja. Han er jo sådan en lille listepik, der underspiller hele tiden, og så... Og så lige pludselig er han der bare. Ja, mens alle alfahandlerne de udkæmper slaget, så er han smuttet. Sidst, men ikke mindst, Snebolden og Fie Udby. Det er en absolut fornøjelse at være tilbage på Nysumbanen. Ikke mindst fordi jeg har det her pragteksemplar af en arisk kvinde med mig, som er så tavlig god til at køre bil, man skulle tro, det var løgn. Og for landstrænerne handler det altså også om hunderetten, for hvem af de to får flest med i den store live-finale. Velkommen til Zulu Djævle Race. Nu skal vi have revanche.